Videodagbog nummer 5. Nu er vi kommet til Ullalabla. Ullalabla. Den her by. Flot by. Flot by. Flot måne. Ja, super flot måne. Vi har haft en lidt hård dag faktisk. Spændende dag. Spændende dag. Vi startede i syd for Værnæsborg. Det gik rigtig sløvt. Det var skidt. Der var ingen, der samlede os op. Det var dårligt, så gik vi et andet sted hen. Vi blev lidt deprimeret faktisk. Ja. Men. Så fandt vi Gottisland. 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 Virkelig meget blandt selvslæg. Det var for lækkert. Det kostede 7 kroner kilo. Per 100 gram. Skal det her stykke. Gottisland. Nå, tog vi så hen. Så blev vi samlet op af en... så stillede vi os et nyt sted. Vi fandt et godt sted. Men super mange godt biler. Mm. Men der er ikke nogen, der samler os op stadigvæk. Så tænkte vi, så må vi nok kendere at gå op i... Så vil vi holde middagspause. Nu var klokken og frokost, ja. Så jeg var på vej derop. Havde tasken på. Nu kom der en bil forbi. Så Christian smidte lige tommelfingeren ud. Så holdt han sgu. Fandme ja. Han var advokat. På vej... hvad hedder det? Han var på vej hjem. Han havde forsvaret en eller anden... Drugdealer. Drugdealer. Nej, det var ikke en dealer. Han var bare kurér. Han har smuglet dealer ind. Ja. Det var noget råd. Det var det lidt. Nå, men han kørte os et stykke. Det var meget godt. Det var rigtig fint. Hvor blev så sat af? Det var der, så spiste vi middagsmad. Og prøv at se, der er teer herude. Der er teer overalt. Ja, virkelig mange teer. Det er rigtigt, så spiste vi middagsmad. Så spiste vi middagsmad, ja. I Lilla Edet. Hvor at Sveriges første slys ligger. Ja, den første slys. Sådan en sluse, hvor det er skib. Hejs mig op og ned, ja, lige præcis. Ja. Det var så også en lovkæst. Fra Lilla Edet fik vi et lift af en sød pige. Kan ikke huske, hvad hun hedder. Men hun læste skog. Hun læste skog, ja. Hun blev skogsmester. Skogsmester. En skovfod-agtigt. Ja. Det var ret cool. Super sejt. Og hun snakkede meget. Hun var rigtig flink. Sød pige. Sød pige. Og så begyndte det at gå galt. Der gik det ligesom ned ad bakke. Vi blev sat af i den hedder et eller andet sejt, den by. Langeskel... Men vi blev i hvert fald... Den næste vi blev samlet op af. Det var en ældre herre. En gammel mand. Den ældste vi har været med. Ja. En korleder. Han levede af det professionelt. Super sejt. Ja, det var faktisk cool. Ja. Han ville lige, han skulle egentlig ikke den vej, men han ville være flink ved os at tage os med et sted hen, hvor der var mange biler, man kunne nemt få et lift. Ja, det var et super fint sted, sagde han. Så holdt han midt i en tosporet rundkørsel. Og smækkede os af midt i en tosporet rundkørsel. Og der var bare biler overalt. Det var sindssygt. Vi var bange. Vi var virkelig bange, ja. Altså, vi troede, vi var bange for at blive torpederet af nogle biler. Det var indtil videre det farligste, vi havde oplevet. Ja, det var en gammel mand. Men det blev værre endnu. Fordi vi kunne overhovedet ikke finde noget lift der. Fordi der var alt for mange biler, alt for store rundkørsler. Så vi fandt et kæmpe indkøbscenter. Ja. Stod på parkeringspladsen derude. Inden vi, mens vi var meget deprimerede, vi kunne slet ikke finde nogen lift. Vi vidste ikke, hvad vi skulle gøre. Så vi sad og så lidt ynglet ud på en bænk. Ja. Så kommer der en flink mand forbi med en pose ferskner. Og siger, vil ikke have på svensk. Ja, på svensk. Jeg ved ikke, hvad det hedder på svensk. Vi forstod ham ikke helt. Hvor heldig man. Og giver os ferskner. Så ynglet så vi i dag. og så venlig er der nogle mennesker der. Det er stort. Ja. Det var det gav os mod på livet igen. Ja, det gør det nemlig. Så derfor. Det var så voldsomt, men det. Så jamen, vi var lidt nede i en dal, og så blev stemningen nemlig lige hævet. Men så tænkte vi, så kunne vi godt lige blaffe lidt videre. Ja. Fra parkeringspladsen der. Det prøvede vi sgu lige. Men der var ikke rigtig nogen der stoppede. Men så kom der sådan en yngre par hen og spurgte om vi skulle ind til byen. Det var faktisk den her by. Tror jeg faktisk. Var det? Ja, det tror jeg. Ja, kan man bare se. Ja. Det skulle vi jo ikke. Vi skulle jo til Göteborg. Så vi ventede lidt. Så kom der sådan en ældre her, en anden ældre her forbi. Ikke helt så gammel. Ikke helt lige så gammel. Nej. Og var sådan mærkelig. Ja, han snakkede lidt. Vi kunne ikke helt forstå. Altså, han snakkede bare lidt mere, så han giver os lift eller ej, forstod det ikke. Nej, vi fattede det. Men så fik vi taskerne i bilen og kom afsted. Ja. Og han fortæller lidt. Ja, det er hyggeligt. Han fortalte, at han havde været på nudiststrand 5 timer. Ja. Der skulle første alarmklokke måske have ringet. Han havde været på nudiststrand. Ja, og så, jeg ved ikke, hvordan vi kom hen på det. Så begyndte vi at snakke om det måske kunne være farligt. Ja, han spurgte, om der var nogen, der vidste, hvor vi var. Ja. Der skulle anden alarmklokke måske have ringet. Simon så for os. For mig heldigt. Han siger et eller andet med.
I kan jo ikke vide, hvilke mennesker I bliver samlet op af. Nej. Jeg kunne jo være farlig. Det er rigtigt, ja. Og så spurgte du, er du farlig? Ja, men kun for ham det her, der sidder ved siden af, så gør han lige sådan her. Lige æget på låret. Fint på låret. Det var så vel at mærke mig, mit lår. Ja. Hvor der var hud. Og tommelfinger. Vi får se. Gamle gris. Det var så sjovt. For mig. For dig så fedt, baby. Og han fik smækket os af i den her by, som hedder Ullast. Og nu er vi kravlet op på et fjeld, og vi har sikret os, at teltet ikke kan ses fra vejen. Ja. Vi er ikke helt glade for ham der. Nej, vi er stort ikke helt for ham. Han kunne godt lide... godt lide, hvad fanden hedder de? Burkar. Burkar, ja. Unge burke. Drog vi. Nå, det er sgu nok burke. Burker, ja, jeg ved ikke. Og han har lyserøde shorts på. Ja. Men det var flink, han samlede os op. Ja, vi kom der videre. Så det har været en spændende dag. Uden tvivl. Og i morgen, der tager vi til Gøteborg. I morgen, Gøteborg. Kursen er Danmark. Vi ser, hvornår vi kommer hjem. Ja. Det bliver spændende. Det bliver super spændende. Farvel, videodrapper. Hej, hej.